Hej og velkommen tilbage til Tidsnyt. Sidste uge blev tidsmaskinen opfundet, og vi har i dag haft en korrespondent i det 17. århundredes England for at snakke med en 17-årig pige, Harriet Brown. Ud til Hvor mange bor du i din husstand? Jeg bor i en lille lejlighed i Manchester med min familie, mine 3 brødre, mine forældre og min bedstemor. Ingen ægtefæller? Nej, jeg er dog i gang med at blive forlovet med en af min fars venners søn. Hvad skete der med din bedstefar? Min bedstefar døde under dårlige arbejdsvilkår. Han var en af de mange fabrikanter, som ikke kunne tåle de arbejdsvilkår, han var under. Jeg blev kun 57 år. Hvordan ser dødeligheden ud generelt i Dødeligheden i mit årti er i særdeleshed blevet forhøjet. Man lever op til 70-årsalderen, så min bedstefar desværre ikke nåede under de forhold. Hvad arbejder du med, og hvad får du for det? Jeg passer mine søskende og hjælper til med madlavning. Det eneste, jeg tjener, er mad til dagen og huslig af mine kære forældre. Hvad er din politiske holdning? Jeg er meget rød i min politiske overbevisning på grund af det samfund, jeg lever i. Det er sådan et meget arbejdspræget samfund. Tak for din tid. Selv tak. Tak for denne gang. Det var Tidsnyt med Katarina Kirkegaard. Vi ses næste gang.